nu skal vi en tur videre rundt i naboland. Vi tager et kig på, hvad der sker over i det, de kalder perlepladeland. Og så må vi høre, hvad der går ned. Jeg kommer fra Nabo News. Jeg tænkte på, om jeg må spørge dig, hvordan er det her i perlepladeland? Hvad render jeg laver? Her er vi alle sammen perler. Ja. Så vi laver alle sammen perler. Ja. Og leger med perler. Det lyder hyggeligt. Ja. Det gør det. Ja. Kan I fortælle mig lidt om, hvad I har lavet? Jamen, vi laver en perleverden. En perleverden? Ja, en verden, hvor alle er perler, og alt er lavet af perler. Ja. Med floder, perlefloder, perlebjerge, og perlebyer og perleskove. Det lyder godt. Ja, måske vi lige skulle tage kan I fortælle os lidt om det, hvis vi går lige over og tager en kig på det? Go! Så kan I se resultatet af, nu ved jeg ikke, en uges arbejde, eller hvor lang tid har I arbejdet på det her? Jamen, når man leger med perler, så løber dagene ligesom ud i et. Ja. Jeg tror, at vi lige regner os frem til, for antallet er ved at tælle antallet af plader og eksponere med, at den cirka laver en 10 om dagen, og eftersom vi har omkring 40 perler, eller 40 plader, jamen, så må vi have været her i 4 dage indtil videre. 4 dage? Det er sådan, jeg ud. Det ser virkelig godt ud indtil videre, synes jeg. Men det er altså vores foreløbige perleverden, som der indtil videre hedder Perlistan. Perlistan? Ja. Måske. Og ikke så meget, oversvømmelse herovre. Nej, man kan også fylde for mange ord på. Ja, det kan man. Jeg synes måske også, at perlepladerne taler for sig selv. Taler rimelig meget for sig selv. Og jeg synes, I har været rigtig gode til ligesom at få en sammenhæng i det hele her. Ja, det løber virkelig godt sammen. Ja, på en eller anden måde, så er det faldet meget heldigt ud. Ja. Men vi har haft en masse søde gæster, der har hjulpet os med at lave nogle rimelig wacky og spændende kontinenter. Eller undskyld, lande. Kontinenter. Ja, men ved du hvad, jeg tror også, jeg kommer over at lave en pladeperle. Perleplade. Det tror jeg også, jeg gør. Det gør, der er stadigvæk tomme felter. Det glæder jeg mig til. Der er stadigvæk huller i kontinentet og venter på at blive fuldt ud af lige nøjagtigt dig. Det er super. Og dine perlevenner. Tak skal du have. Og tak fordi du havde med. Det var slet.